i de første år, der var økonomien i industrifiskeri var okay, fordi at du fik høje priser for din industrifisk, så du kunne godt nøjes med at have en 50-tons kutter eller en 70-tons kutter. Men efterhånden, så kunne de jo godt se, at man tjente flere penge, der kom bedre forretning, hvis man kunne laste noget mere fisk. Så det var ligesom punkt 1. De skulle have nogle større kutter. Og trækutter kan du simpelthen ikke bygge større end 80-90 tons, så det er alt for dyrt at vedligeholde dem. Så hvis du vil op i 100 eller 150 tons, så er det stål. Og de der stålkutter, de havde også bedre faciliteter ombord. Der kom toilet, og der kom brusebad, og der kom et lidt større kabyse. Det vil sige, at hvis du vil have en chance for at rekruttere nogle unge mennesker, jamen så skulle du over og have en stålkutter. Så det var sådan set, man kan bare kalde det en modernisering. Der er ikke noget hokus pokus over det. Det er sådan set bare en naturlig modernisering, som man også ser i alle mulige andre brancher.